Bushman! Very nice! Jeg skal lige lade mit skjold om. Det stikker lidt ud lige nu. Nå, det er den. Ja, det kan jeg godt se. Hvor ser sidderen til ud? Nå. Hvor ser en skud ud? Wow, wow, wow. Ja. Det var det vigtigste. Wee. Wow. The ultimate toxicity. Ja, lidt med julet. Her, du kan få sniperen. Og han er lige her, han er lige her. Ja, det dør jeg i det her. Ja, jeg er så træt, at han får en shotgun. Åh, oh, det var han langsomt, men beslutte sig. Ja, det var meget langsomt med det, og så misser han fire skud. Nej, han tjener at dø. Ej, jeg er spillet. Ja, ja, selvfølgelig. Det fortjener han også meget. Yes. Skulle lige et eller andet, det kunne jeg søge. Vent, hvad? Wait, what? What the fuck? Testing 1, 2, 3. Okay, det var også det, du hørte. What? Yeah. Tror vi, det er noget med den der skærm over i Risk, ikke? Ja. Hvad skal vi ned? Den skærmen er endda slukket. Jamen, der er kommet biler til. Nogle andre biler og vogne og sådan noget. Nå ja, der er sket noget, ja. What the heck is this? Det okay, havde du lidt til. Okay, jeg blev boomet. Han er skjold. Jeg føler, han er skjold. Og en shotgun. Han har stået den. Der var landet rigtig mange mennesker. Men nu er der ikke nogen, der lander. Så det var sikkert bare alle fra sidste spil, der hørte noget. Det kan godt være. Ellers er det også, det er jo et fint sted, når, altså der er jo okay med mats. Oh, jo, men det der, det var... Det var lidt for altså, mange, jeg ved... Lad os lige fjerne alle tingene herindefra. Okay. Og... Gælder ikke flytte den her kønne? Upgrade station. Fucking hell. Men vi kan snart opgradere vores våben. Det var ikke noget break, vel? Nej, også det er ikke noget. Du får mig til det her. Der er folk. Man kan ikke se, at vi er i gang i noget her. Er I dumme eller hvad? Okay, kønne. Nu så bliver vi nødt til at sweat på dem. De hater de der. Okay, gamer. Skalet her, men det er fra det andet hold, der er fuld liv. Oh my god! Det hold nu. Hvordan? How am I alive? Ja, det jeg tænker lidt det samme. Nej, mate, jeg er slet ikke ude på at spille mod dig. Hvor er han ligeglad. Ja, det er okay. Jeg tror ikke, du får lov til den nu, for den er ude. Ej, for dø! Ja, det er alle fuldt liv. Ja, det var et andet hold. Det var, ja, jeg tror virkelig, der var fem hold lige pludselig. Og som bare lige ville. Og der var ingen af os, der havde fundet et blåt våben overhovedet? Blåt våben? Nej. Det er første, så skal vi op. Vi prøver på det. Hvad skal vi nu smadre? Vi skal smadre... Hele Wailing, skide godt. Yeet. Helt stigende. Kan du smadre de der? Helt dirty. På him, yes. Bare svømme, bare svømme. Ikke lige find et eller andet virkelig godt derinde. Han spiser en flopper. Charmander, I choose you! Han er Charmander? Ja. Hvem havde en skar? Okay, skyld dig. Han er skarallet, han der. Han er nice. Nok. Apunani, oh. Ew. Oh! Kønne! Er der ikke mening? Det er ikke det, du var der. To be honest. Oj! Apunet? Kønne screwed. Do. Stod du screwed ham med en harpoonis? Sådan er det bare. Sådan er det bare, sådan vil det altid være. Penge over killinger og Illuminati alt der. Det er en sang, jeg ikke kender. Oh, jeg fanger en lille attack. Og en P90 i guld. Skide godt. What? Okay. Vi har goated on the sticks. Simpelthen. Jeg prøver lige at se, hvad det her er. Er den her på? Vi tager lige den med. Ja. Der er nogen lige foran os. Hvor? Han er død. Oj, shit, mand. Jeg så ham ikke engang. What the fuck? Men der var så nogen oppe på bakken, der var efter ham. Ham det her oppe, han er hvid også. Wait, jeg nåede skudt på ham her. 99. Nice. Den sidste er hvid. Han har brugt flopper. Nok.
Han har ramt to gange med en skarptøj. Det går jo egentlig skide godt det her faktisk. Her går det godt. Hey, du har damage i vand. Og så er jeg ikke nede i vandet. Og stod bare på kanten. Jeg havde bygget en rampe, jeg havde bygget sådan en rampe oven på vandet. Hvad det før? Nå, der ligger to, hvad hedder det, floppers, hvis du vil have dem med. Ja, jeg har 9 skud i min harpun, så jeg tænker, jeg bare tager den med. Ja, jeg gør det. Hej. Det er sat ved stilet. Welcome on board. Og så er der sådan en buske hedgehog. Så i busken. Han er low. Han er knocked. Jamen var det sjovt at skyde efter os? Nej, det var det da nok ikke. Han er meget gerne high. Han spiller over vand, men altså, han rører ned i vandet nu. Han er hvid. Jeg har ikke mere at bygge med. Han er hvid. Han døde der. Jeg ved ikke, hvor han døde. Jeg vil gerne lige have hans ting. Hans ting rører ned. Åh, det er et lortested, det her. Jeg tror, det er det hurtigt at løbe? Nej, det er det ikke. Ej, lige her er det måske. Hvorfor fik den der måske ud af kurs? Skal jeg køre? Og af. Hvor er der folk her? Skyd her. Åh, solen rykker igen. Kønne, vi skal op. Der er en af en død storm her med. Kan den ikke rykke sig? Der er en kat her. Jeg løber bare ind. Er den nok? Ja, ja. Du har healing, mate. Ui, Neo! Åh, jeg døde, jeg kunne. Ja, nu kan jeg... Jeg tager mig på nakken, og bare løb. Tæk for 5, jeg har 1 flower tilbage. Jeg tror måske... Ja, jeg døde her. Kast mig ind! Nej! Havde du noget healing på dig? Jeg får ikke brug for det, jeg gør. Eller... Nej, jeg tror ikke. Der er ikke nogen respawn tilbage. Fucking hell. Ej, vi er også, det er også været scuff game det her. Så kan det sidde to lige der. Hvad? Flyver bare ind, og så flyver vi de to mand. Hvad sker der? Hvad er chancen, altså? Ja, helt ærligt. Oh, han er inde i din boks. Nej. Jeg ramte igen. Hans, nej, hvad er det, jeg prøver at sige. Han blev ikke ramt af min trap. Hvad fanden lavede de så? Det var bare et kæmpe bait. Altså, ledte de bare efter os. Efter mig. Det var nok. Ja. Yeah. Tænkte pickaxe'en. Jeg havde lige set det. Ham der er 1 HP. Der kommer nogle andre. Den kan du bare lade komme op. Bare lade dem komme op. De ved jo ikke, du er. Jamen han tænker, what the fuck? What is going on? Kør det. Han er der. Jeg hører. Hvad fanden sker der? Hvad er det her for noget? Hvad er jeg vidne til? Du har også ekstra camo derinde, kan man sige. Ja, faktisk godt. Busken tanker ikke. Gem dig ind i en af de der, og så hop op. Jeg kan mærke. Nej! Han siger OP. Fucking hell. What the fuck is going on? Det er der var en, der ikke var klar over, hvordan altså, de der buske fungerer. Ja, yeah, som... Ham, yeah. ham der, fake galaxy skin der, han løb bare lige igennem. Ja, det var og han blev bare beamet, og han tænkte, hvad fanden hvor? Hvad er det her, en kødædende plante eller hvad? Busk, jeg er begyndt at skyde igen. Det er også træls. Han løber igennem. Har fuld HP. Han kommer ud. Har intet HP. Hvad skete der her? What the fuck is going? Ej, det var en kæmpe akad, right, det der. Eller det er meget fejl over det, men jeg kunne ikke lige finde ham. Og det er bare sådan en, hvor man sidder sådan, som tilskuer og bare tænker. Hvad er det, jeg ser? Hvad er det, der foregår? Jeg er ikke mest det. Han er one shot. En headshot og en nok. Der er en anden harpunes vej hen til ham. Han vil bare gerne først. Nu er det min tur til at bruge respawn vanen. Det er faktisk mig, der bruger den. Det er faktisk rigtigt. Hvad er det dog? De har lige parkeret den der.
inde i det hus her. I to mand. Ja, der er en der nedenfor. Han kommer op til dig. Skal han så ikke? Jo, han kommer op der. Ja, han er noskubbet. Han er stadig. Han er varmt. Skjold dog. Han er nok. En trap. Og der er tre. Han har tre traps. Jesus Christ. Jeg så tænkte, den dodge er det, den der. Så sætter han kraftet med tre. Det er en bushman! Det kan jeg ikke gøre noget der. Oh, det er kædet, det der. Der er tre traps derinde. Oh shit. Ja, det er jo... Jeg troede, jeg... Hvorfor fanden dodge jeg ikke det trap? Så er der tre. Den sidste... Den... Ja. På en mini, så tror okay, jeg... Okay, jeg får en SMG. Bare giv mig den. Syg. Ja. Jeg vil ikke fuldstændig skældet der. Ja. Ja, det er ikke rigtig noget, jeg gør ved. Det der, vi hørte før... Så det på Twitter, at de er ved at teste et eller andet plugin. Så der sidder en masse sådan Epic employees med, hvad hedder det, ansatte ind i en anden creative server, eller Playground server, eller sådan, og sidder og tester et eller andet. Og det var med dem, der snakkede, som vi kunne høre, hvad hedder det der, men det var en test. Helt lidt mærkeligt. Så jeg kunne sige, at jeg siger et eller andet dumt, og alle bare kan høre det. Kan bare høre baggrunden. Disgusting! Jeg har ellers så. Nu kommer joint-patruljen. Jop. I hear them. Vi sidder lige hernede. I see them. Getting in! Hey, nok! Oh, pivot. Nice. I take these. Wow. Jeg så gør du to. Jeg så du to eller andet. Du var sådan en... Nå, wow. Ej, det er lige. Ah, det er det. Jeg har minis. Apropos jøringpatron. Ja, det vil jeg gerne. Harpunis herovre. Den kan jeg så kan jeg fange noget skjold. I also have harpunis. We are harpunis brothers. Ja. Yeah. Bush brothers, harpunis brothers, jøring brothers. Vi går under mange navne nu. Jonas brothers, det er os. Come on, come on. Nej, det hedder, hvad det hedder det der? Der er sådan, at de er med i en eller anden Disney-film, der hedder det med Camp... Camp Rock! Camp Rock, ja, så søger Camp Now, det skulle sgu da Barcelona Stadion. Skulle det godt? Camp Rock, Camp Rock, ja, sådan det var. Okay. Joink patruljen. Yeet. Nej, joink. Åh, det skal. Nej! Det var det, jeg prøvede at gøre i første gang. Åh, ny her buen. Okay, det var et dårligt high five, det der jo. Den glitchede sådan lidt. Ja, det var noget her dårligt. Den må vi tage en ommer på et tidspunkt. Kan du lade være med det der? Kan du ikke se den her der? Det var et bedre high five, det der. Mm. Den glitchede ikke lige så meget. Nej, ikke den her. Men den glitchede en lille smule, når man laver de der. Ja, true. Den hakker. Jamen lige før, det var sådan... Det er fordi, du er længere ned end mig, så du high-fivede min knælet... Ikke knælet, super... Men hvad hedder det? Jeg skulle højere op end dig. Ja, så er det mig, der knælede... High-fivede dit... Knælede mig? Ja, dit knælede. Det skal jeg sige. Oh my god. Nej, at jeg... Ja. Kan jeg få en flopper? Nu vil jeg gerne have en flopper, nu får jeg ikke en flopper. Bluffish. Altså ikke. Jeg skal alle ham bagpå, han er low, han er nok. Han er nok. Nice. Altså Ben han... Okay, han laver en uvending der. Der er floppers. Han har skjoldet ham her. Han har skjoldet på skjoldet. Der er floppers. Åh, oh, fuck. At... Hvad fanden er det, der står skud på? Ja, prøv. Jeg har lige ventet lige i dig en gang. Jo, han er så god. Bare gå ind. Gå ind. Okay. Der er stadig masser af floppers, ikke? Ja, en. Det er masser. Det er jo faktisk... Der er en vogn derovre. Varken. Er det ikke et bål her, egentlig? What? Der er folk her. Lige en anden busk. Jeg fiskede lige en guldsniper op. Jeg har sikker på, der er en i den anden busk. Det er det også. Han er ramt fra... Han er ikke med skjold. Skide godt. Okay, han ved kun, du er der, så jeg bliver siddende. Hvad er en mand? Der er to, der er to. Ja, men ham skyder jeg ned. Han er skrællet også, han er ikke med skjold. Han fik mig ham her. Oh my god. En til sidste. Allersidste. Okay. Ja. Jeg synes, det er anden gang, vi sådan basic lige er sådan kørt ind i to, der sidder i den vømmende zone. Og det har været en båd hver gang. Ja. Der er nu to, der lander ved dig. Du lander noget før. Jeg lander lige på den kise, så prøver at komme over.
Ja, men jeg... Nevermind. Jeg aner ikke, hvor lootspotsen er, lige præcis. Oh, jeg landede bare og kiggede ind i et hus, så der var ikke nogen gun, og så kiggede jeg ud, og så fik jeg bare en på. Jeg skal trods. Ja, ja, okay, ham er nede, han har fået guldtag. Skide godt. Uhuh. Har du noget våben? Nej. Nej, okay. Ikke sigt. Tag du det. Tylat. Another one. Er en knocked her. En anden på mig. Han er low. Nice. Har du stadig den der på party assist? Hvad for, med vand? Nej med Yeet på en fra Yeet ham ud på hotellet og hele der. Jamen det virker ikke. Nå, okay. Det ved jeg sgu ikke om jeg klarer det her. Jeg har 50 HP nu. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har ikke 50 HP der. Så løber direkte, det tror jeg ikke. Så nytter det så heller ikke noget at stoppe op her. Nej, det er selv på forløbende ting. Ja, jeg havde ikke noget. Jeg er 30, jeg er 28. Jeg vidste ikke, du er så gammel faktisk. To be honest. Det er den godt, mand. Ja. Det er den gården. Okay, jeg... Bandis, yes. Eat! Kan jeg lige få en enkelt måske bare? Så ja. Løber jeg. Kønne, jeg når ikke ind. Så må du kravle ind. Jeg er springdommer! Du er mere lige end mig. De er lige med... Han har set det sådan der. Han er noget. What? Skal vi tage dem? Nej. Ej, bare væk. Kan du first dem? Nej. Jo, måske. Nej. Jo, det gør jeg da. So cracked. Nice. Skide godt. Get snipped. So cracked. Not really, mate. No, not really. Jo. Yeah. Jo. Oh, jeg blev bare nødt til boost, at gå til venstre. Boost. Ja. Ej, vi er Gucci. Nej. Ikke over rocken. Væk. Jo, jeg kan stadig. Nej, okay. Jeg kommer op, okay. Jeg tæller mig her. Okay. Det var lige sådan, det var der noget. Du er jo syg med den båd der, Nufi. Det er jo fuldstændig vanvittig bådning, det her. Det er jo crazy, det her, mand. Så det er selvfølgelig... Okay. Wow. Nej, noget lige præcis ikke. Det var et forsinket boost. Ja. Og nu begynder jeg. Ja, vær på. Ikke ind i træet. Woo! Ah! Ned under vandet. Oj! Så det er selvfølgelig rigtig kaotisk det her lige pludselig. Wow, båden skubbede mig. Heel. Jeg har ikke glemt at lukke bærs. Du bliver skudt bagfra. Jeg er lige så godt sige nu. Get into the house. Der er en kiste. Giv os noget healing. Det er ikke healing. How are we alive? I'm alive. Åh, lægger en medkit. Lægger en medkit. Jeg tager det medkit. Vi løber det helt vildt. Epic. Jeg er 80 mats. Bare no shooting challenge. Fuck. Åh, shit. Er du minis? Jeg har 1 mini. Jeg har ikke flere mats. Jeg har 40 mats. Vildt. Apropos Scoff Gaming, Nufi. Ja, det må man sige. Åh, bag den her. Og så skal jeg lige have en mini nu. Er det ikke lige meget? Det gør noget. Så kan det gøre noget. Jeg gør det alligevel. Okay. Det gør ingen forskel. Ja, det gør ingenting. Det gør ingenting. Jeg vil bygge en væg, fordi der er nogle bære sniper. Vi skal... Jeg havde lige glemt, jeg havde 0 mats. Ja. Han har 1 HP. Du har virkelig lidt 1 HP. Der kommer hans mate selvfølgelig. Ham der gold... Den har 65 HP. Den ham vi har fortjent så meget bedre. Jeg ramte ham der 2 gange 22. Hvor meget liv har han? Next teammate. Han har 1 HP. Nej, 12 HP. Okay. Jeg ramte ham 2 gange 22, men blod tag. Vi havde fortjent så meget bedre. Det havde vi. Det var noget af en rejse, det der nu, vi. Emotionelt. Når Fortnite bliver emotionel. Oh my god. Ah, det er jo heldigt.